Anna, har du fået kigget på de der lommeregler? Ved du, hvad det er? Nej. Er det ikke bare... Kan du ikke skrive til nogen fra din klasse eller en veninde? Altså, Ingeborg har den der blå. Det koster bare også 260 kroner, ikke? Ja, altså hvis det er den, de andre har. Ja, det kan jeg se. Har skolen ikke skrevet? Har de ikke skrevet til dig, hvad du skal have? Nej, de har sendt en mail til far. Ja. Men jeg forstår, har I ikke en computer? Eller? Den virker jo ikke. Det kan også godt være, at jeg bare kan låne Ingeborgs. Tror du det? Ja. Ej, det kunne være virkelig fedt faktisk. Så kunne du bare låne min computer mandag. Ja. Og så finde ud af et andet. Hvorfor kom du for sent på arbejde? Men du skal på arbejde nu. Hvorfor taler du så? Theo? To sek. Det er Anna Mone. Yes, yes. Fra min klasse. Okay, se. Hej. Mm. Hej, Theo. Ja, hvad så? Hej. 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 Du må være lille søster. Ja, hej. Hej. Anna. Hvad så? Hvad går I lave? Vi har lige været inde og købe nogle skoleting til Anna. Nå. Noget kuglepind og noget lommeregner. Hvilken klasse går du i? 7. Uff, den er også led. Det er den. Jeg kan huske, at jeg gik i 7. Det var ikke. Det var lidt... Ja, hallo? Ja. Den var vel normal, tænker jeg. Altså, der er ret mange lektier i forhold til, hvad der var i 6. Ja. Så det, jeg synes, det er lidt stort spring. Ja, jeg bare glæder dig til. Ja. Altså, nu kommer den nu. Det er fuldstændig heste. Ja. Din bukser er totalt fede. Åh, tusind tak. Ja. Tak fordi I ringede. Til langt. Ja. Anna. Jeg har ikke været. Jeg er nødt til at lige smutte ned til far. Ja. Kan du ikke lige... Jeg har den. Jeg bliver nødt til at lige smutte nu. Altså, hvad er det helt præcis, de filmer til? Dokumentar med os. Det er selvfølgelig vores dag. Kan du smile? Ej, det bliver så hyggeligt. Vent lige, lad mig lige se den igen. Okay. Ej, dans. Nej. Hvordan finder I alle sammen dansen? Jeg tror bare, det er noget, man lærer. Har I selv noget? Nej, det er sådan nogle danser, man ligesom lærer igennem TikTok. Ah, okay. To af mine veninder arbejder her på café. Jeg tænker, at vi går hen og snakker lidt og drikker solvand. Det kunne vi da gøre. Ja. Bare chill. Ja. Griner. Hvad skal du egentlig bruge de der blomster til? Dem skal hen på kirkegården. Hvem er der død? Min mor. Men det er langt siden. Min mor er faktisk også død. Ja. Det sagde Tio godt. Det skulle ikke være sjovt. Nej. Men hvad døde din mor så af? Noget med hjertet. Hjerteproblemer. Hvem er jeres? Hun døde af kræft. Shit. Den er skrum. Hvor gammel var du? Jeg er 13.
Du går i gymnasiet, ligesom Theo. Ja, går i klasse med Theo. Han prøver. Ja, det ved jeg godt. Han snakker meget om det. Han er stolt, tror jeg. Han bliver i hvert fald altid sådan, så glad, når han snakker med. Og du går i skole, lad os ind. Ja, det er fint nok. Theo synes, du er god. Hvis du har lyst, så kan vi måske det den her op. Så kan du lægge nogle på timer hos os. Det kunne vi da godt. Mm. Det synes jeg, vi skal gøre. Mm. Hvad så, Sama? Hej. Hej. Hvad er det? Har du med arbejde? Ja, ja. Hej. Hvad sker der for det? Ja. Det er Theos lille søster Anna. Hej. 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 Kig, jeg møder dig. Martha. Anna. Hej. Anna. Anna. Hej. Hvad kan vi tænke jer? Jeg vil godt have en kaffe. Sodavand, hvis I har det. Ja. Ja. Kaffe. Skal der... hvad tænker du? Havremælk. Havremælk. Ja. Ja. Drik. Den her? Yes. Ej, den perfekt. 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 Okay. Men Anna, er du... du på tur med Anemone i dag? Os. Ja. Ja. Hyggeligt. Ja. Vi ser lige ind hinanden. Kan lige... God service, ikke? Jo. Ja. Hvad så ellers? Det er bare, at skolen har lige skrevet og har sagt, at jeg har fået anden advarsel. Shit. Ja. Det er fucking nederen. Og fordi det ikke engang... Altså, det er jo kun fordi, det bare lige tippet over her i sidste modul. Men ja. Hvor meget har du? Altså, jeg tror, det er fordi, jeg lige nåede op at ramme de 20, at de nu har givet nummer 2. Jamen, det er altså sådan en del, ikke? Men stadig fucking nederen. Stadig? Ja, det er fucking nederen. Jeg ved seriøst ikke... Hvad gør dig, Johan, efter vi gik? Altså, hvad jeg tænkte forleden, eller hvad? Ja, ja, fordi vi gik. I blev stående. Altså, ja. Ja. Så tog vi bare hjem, eller sådan, hvad? Nej, altså, vi blev bare stående der, som... som I så. Stod bare. Og stod. Stod bare. Stod bare stod. Mm. Ja. Ja. Du gør det også svært for mig, Anemone. Jeg kan ikke... Jeg gør det ikke svært. Jeg prøver bare at komme... Altså, du vil ikke sige til mig, I bare stod. Lad I bare kigge. Nej. Der skete noget. Mm. Jamen altså... Faktisk så... kyssede Johan mig. Jeg ved ikke helt, hvad det var, men jeg tror også, det var fordi... Anna, det ved du jo ikke, men Johan og jeg, vi har faktisk været kærester. Eller altså, vi er ekskærester. Og så, altså, så ligger der jo nok lidt noget andet i det, ikke? End hvis det bare var et kys eller sådan, fordi vi jo altså, har en fortid sammen med dig. Sådan. Så du havde en sjov tur hjem? Det havde jeg. Det var, var det ikke noget med en eller anden opvask, der skulle tages? Jo. Martha tager opvask. Er du okay? Det virker ikke sådan. Ja, det tror jeg. Ja. Og nok. Yes. Ja. Men I må altså have det godt. Fortsæt. Vi ses. Ja, hej. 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 Ja. Det tror jeg også. Hvor er det ligge? Jeg kunne godt lige sidde her lidt for der. Altså, jeg tror godt, vi kan sidde her. Det gør jeg nogle gange. Det er underligt det med, at der ikke er noget navn, og der ikke er noget kost. Jeg ville måske lidt ønske, at der var sådan et sted specielt til min mor. Ja. Men der er mange blomster. Ja. Det er fint nok. Skal vi sidde? Ja. Jeg kan godt forstå, faktisk. Meget smukt også, på en måde. Så.
Er der nogen deroppe? Det ved jeg ikke. Ja. Vil du ikke lige have mit nummer? Jo, det kan jeg. Så kan du bare ringe, hvis der ikke er nogen. Men tak, fordi vi kunne dække de der blomster på min mors grav. Selvfølgelig. Det var mega hyggeligt. Nu har du også det, vi gør igen. Ja. Ja. Hej. Hej. Du ringer? Ja. Ja. Okay. Yes. Er det den dyre nede for caféen? Mm. Bedre end den til 22 netto. Ja, præcis. Men hvordan var det egentlig i dag? Det var faktisk vildt hyggeligt. Sådan. Jeg føler, jeg fik snakket ret meget med Anna. Det virkede også ret sjovt. Det var hyggeligt bare nede i caféen. Ja. Men det var sådan der, lige når vi skulle sige farvel, var lidt stramt. Hvorfor? Fordi jeg kom bare til at tænke på, at det var min mor og sådan. Mm. Og så Theos bare familie. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg har heller ikke mødt Theo så mange gange, men hvad med ham? Hvorfor var du? Altså sådan, hvorfor var han der ikke? Det var noget med far, og så skulle jeg lige tage over. Det er måske også bare førstehåndsindtryk, men han virker da bare så sød. Og... Mm. Men han er fucking sød. Det er slet ikke det. Nej. Det kan... Jeg tror heller ikke rigtigt, han sådan... Det er sjældent, at han sådan har følelserne ude på tøjet, tror jeg. Altså, hvordan har du det med, at du lige pludselig skal ind og sådan, ved jeg ikke, spille den rolle, eller være der på den måde? Det var ikke meget fint. Lidt hårdt, sådan. Med min mor og ved, hvad hun går igennem, så det var ikke super sjovt lige at aflevere hende. Nej, det kan jeg godt forstå. Ja. Ja, det er en lille god mening. Hej, Anna. Hej. Hvad så? Theo er ikke hjemme. Ja, jeg ringer til Theo så. Er du okay? Nej. Du sover bare hos mig. Og så i morgen snakker vi med Theo, og han kommer hjem, og alt er godt. Ja. Så finder vi ud af det. Theo tog den ikke, men nu har jeg telefonen åben, så jeg ved ikke. Skal vi ikke, Anna, lige gå op og hente nogle af dine ting? Og kan lige se dit værelse? Altså? Jo, det er sjovt. Har du mange plakater? Nej, faktisk ikke rigtigt. Der er ikke så meget på mit værelse. Der er lidt tungt. Ja. Martha, hvordan er det, at Palma er kommet ind i jeres vennefølge? Det er meget nice. Hun virker ret grineren, synes jeg. Men det er også. Hey. Vi har sådan. Hej, Lukke. Ja. Vi skal have et selskab. Nå. Må ikke Theo også lige på vejen? Må ikke... Der kommer gæster om sådan en halv time eller så. Må jeg ikke bare lige sidde her et kvarter, eller... til de kommer? Okay. Det var godt for dig. Luksus. Du skulle lige tjene nogle ekstra lommepenge, eller hvad? Det var ikke nok med 1000 om ugen fra mor og far. Ja, du skal. Ja. Især når jeg kommer og brænder det hele ned, så jeg bruger nogle flere ting. Hvor har du været henne? Jeg har været på Grundingen og se fodbold. Mm. Vandt dit hold? Nej. Så der var ikke så god stemning, så skred jeg. Jeg skulle mødes med Theo, tror jeg. Eller ja, vi skal ud og drikke noget øl. Skal du ikke med? Med Theo? Ja. Det er 3. juli, ikke? Men det er da meget nice, du har fået dame på. Hvad? Med Palma. Dame på? Snakker du om? Ja, fik ikke hygget lidt i parken? Jeg ved ikke lige, hvad skete. Du var bare liderlig.
Det skal der også være plads til. Hvis du brænder noget, ikke, så betaler du selv. Du vil bare bruge din fars penge. Kan du ikke bare bruge din fars penge? Hvorfor spørger du ind til Palma? Lige pludselig. Det var ikke. Det er da meget relevant at vide sådan nogle ting. For dig? Nej. For mig, for alle, eller? Har hun sagt det til alle sammen? Hvad tror du, hun har sagt? Hvad skete der? Det ved jeg ikke, hvad hun tror, der skete. Er det måske noget andet, end det, du tror, der skete? Hey. Hey, Theo. Hvad så? Hey, Brad. Hvad så, Brad? Åh, undskyld mig. Hvad så? Hvad så? Må ikke forretning, den der? Jo. Ja. Men jeg tror altså, at jeg begynder at gå i gang. Det gik hurtigt. Ja. Ja. Det er lidt brug for. Er du okay? Det virker lidt nede, eller? Ja. Er det din far? Ja. Det er... Jeg søs Annas far og mor på en gang. Shit. Det er ikke fucking normalt at være ude og hente skoleting med sin lillesøster, og så politiet ringer til en. Og siger, at ens far har været slåskamp på en eller anden dum bar. Tror du ikke bare, at du har brug for må drikke nogle øl? Jo, øl. Det er faktisk fedt på. Tak. Vi smutter, Martha. Vi ses. Vi ses. Jo. Har du smag? Ja. Synes du, folk har taget godt imod dig? Ja, det synes jeg. Især, ja. Det er sygt, du begynder at hænge ud med os. Det er lækkert. Ikke lønne dig. Tænk, hvis man boede her. Det vil jeg gøre alt for. Det er faktisk lækkert, jo. Helt vanvittigt. Hvor meget tror du? Jeg er så dårlig til sådan noget med pris og huse. Det ved jeg ikke. Jeg vil sige 7 millioner, måske. Så er det ikke det meget realistisk bud? Jo. De har så sparet på bilerne. Du skal altså bare sige til, hvis du har brug for at snakke om det der med din far og Anna og sådan noget. Ja, men jeg... Faktisk rar, synes jeg nogle gange, at bare sådan... Ikke snakke om det, eller tænke over det. Bare sådan... Altså fucking sygt at komme... Altså, der, fordi på efterskolen, man er fucking tæt med alle. Og så starte på det der fucking stenere en gymnasie, hvor alle er overfladiske og ingen sådan er rigtige venner. Eller? Jeg forstår, hvad du mener. Altså, du har sådan 50 ligegyldige venner. Det er hyggeligt, sådan, at du kan drikke dig fuld med dem. Det er chilleren, men sådan... Det er ikke engang... Altså, jo, det griner, at drikke sig stiv med dem, men sådan... Ja. Det gør vel lidt ensomt. Ja. Så drenge eller sådan... Folk på vores alder er fucking lort til sådan... Snak sammen, synes jeg. Eller sådan, også på efterskolen, der var mest dem, jeg sådan langt hen over året havde snakket med. Så... Det er drenge bare fucking generelt dårligt, så vi. Ja. Fandme nice, du tager godt imod mig. Selvfølgelig. Men. Jeg havde det faktisk meget godt i folkeskolen, synes jeg. Også med Palma og sådan noget. Mm. Det var fucking mærkeligt. Kom vi til at kysse? Ja, i går. I år. Altså, har du følelse for hende? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke lige, jeg kan forholde mig til det sådan. Ja. Det er ganske forstå. Jeg tror også... Altså, det virkede fucking meget som om, at Martha flyttede med mig i dag. Altså, inden du kom. Martha? Sådan... Vores Martha? Ja, ja. Det mener du det? Jeg mener det. Det glæder mig lidt. Men lad os se din flirt. Det kan du ikke forestille mig. Det kan være, du får det også en dag. Har du været sammen med hende? Martha? Ja. Nej. Det vil godt være. Ej, måske ikke, det er min type. Men din type? Det ved jeg ikke. Jeg lover, hun flyttede med mig tidligere. Tror jeg ikke alle på. Du kan spørge kameraholdet, de har alle sammen set det. De ser det hele, de har også set det med Palma. De ser for meget. Det er for skørt, da. Ja. Bare jeg tænkte lidt over, ikke? Mhm. Stop med at ryge. Lidt. Ja, du ryger også meget. Jamen, det er det.
Jeg ryger faktisk normalt kun til fester. Jeg ved ikke. Lidt det er bare hurtigt gå op, ikke? Altså sådan, så er du sammen med mig, og jeg tager en cigaret. Ja, så tænder du også en cigaret, ikke? Jo. Det bliver tit, det er sådan en morgen. Ja. Jeg kan mærke lige sådan noget... Sådan... Altså sådan... Jeg kan godt lide de artigt gamle ting. Ja, også mig. Det synes jeg var fucking nice. Det var luksus. Vi har to år tilbage. Skal vi shotgun den? Det er det, jeg tænker. Jeg har nøgler. Perfekt. Åh, det var fucking smooth. Ej, vent lige. Jeg skal lige åbne den ordentligt, tror jeg. Tre. Nå, okay. To. En. Den er, hallo, den er ubrugt. Eller den er uåbnet, hvad hedder det? Nej, jeg har den. Men... Ja. What the fuck? What the fuck? Den er færdig. Der var også en anden. Fuck, det er så sygt. Prøv at se vejen. Og den til tjekke. Der er også næsten 5 minutter. Tror jeg. Det er Palma. Mener du det? Ja, man tager den. Ja, det overgår jeg ikke. Fuck det der. Hvorfor ringer hun? Hvad tror du, hun vil? Ja, hvad tror du? Har du det der mødes med hende? Det ved jeg ikke. Måske. Skriv det til hende. Bro, altså... Hvad er det? Hvad ved du med det der? det ved jeg ikke. Jeg bliver nødt til at svare hende. Hun har skrevet hele dagen. Det var meget grineren lige... Hvad mener du? Grineren? Altså, hvad mener du? Det ved jeg ikke. Sidst vi var sammen, det er hvad? Halvanden år siden? Mere? Det er også værd, at hun bare vil se, hvordan jeg er blevet. Efter et eller andet år. Okay, jeg kender heller ikke Palma, vel? Men altså, hun virker ikke rigtig som typen, som bare sådan... Åh, jeg skal bare lige bolle Johan, for at lige finde ud af, om han er stadig lige så sådan der dengang. Siger du, hun er for god til mig, eller? Nej. Jeg siger bare sådan... Jeg ved det ikke. Synes du hellere, at du skal lave hende, eller...? Nej. Nej, det er din ting. Den tager du. Hvad synes du, jeg skal gøre med Palma? Jeg ved ikke, hun er lige kommet i vennegruppen og sådan noget. Ah. Ja, det er sådan ikke... Jo, og ikke for mig er hun ikke lige kommet i vennegruppen. Det ved jeg ikke. Altså, hvis du spørger mig, synes jeg, det er en lort idé. Okay. Nå, men altså sådan her, jeg har bare aldrig hørt noget godt du om... Du kender at... heller ikke forhold. Men altså, jeg har bare ikke hørt noget godt om, at nogen har endt med deres ekskæreste igen, og så er det blevet nice. Jeg tror bare, at det kan kun gå ud i drama og lort. Godt, vi lige ryge en sidste smag. Sidste smag? Ja. Okay. Vi hjælper hinanden med at stoppe med at ryge, så. Det gør vi. Ikke lige nu. Senere. Nej. Yes. Nej. En af de der kameramænd sagde os, at vi var så unge, at der nu er det sundt at ryge, jo. det giver ikke nogen mening i mit hoved. Det fik jeg, altså, hvis du kendte Martha... Nej. Men sagde du ikke, at Martha har været sammen med mange? Jo. Tror du så ikke, hun er vant til lige at lægge et godt indtryk? jo, det er hun sgu nok. Ja, godt kørende. Men så står du i valget mellem to piger, ikke? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Du må slet ikke sætte dig op på den måde. Jeg skal ikke vælge mellem noget. Jeg skal... Du har ret. Det er en dårlig idé med Palma og Smarta. Jeg går ikke... Jeg startede i hendes klasse. Ja. Hvad er klokken? Klokken er 9:45. Jeg tror også, jeg er nødt til at hoppe hjem til Anna snart. Hun lige skrevet til mig. Ja, jeg skal også hjem ad. Ses, mand. Det var fandme hyggeligt. Det var det. Vi ses i morgen, ikke? Ja. Vi ses. Hey. Hey, hvad så?
Hvad så? Var det godt selskab? Ja, det var meget nice. Jeg fik drikkepenge. Luksus. Ja. Hvad med jer? Har I haft en god aften? Ja, det var grineren. Jeg fandt en brændeslukker. Nej. Fuck, hvor sygt. Mm. Men skal vi ikke være sammen hele aften? Eller hvad laver du her? Jo, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg fik lyst til at sige hej. Hej. Tag et træ til et sted.